Vi ved nogle ting om gerningsmændene. Vi ved, at der var 8 terrorister. De er meldt dræbt alle sammen. 7 af dem begik selvmord ved at udløse bombebælter. Den sidste blev skudt af politiet, før han selv nåede at udløse sit bombebælte i forbindelse med gidseldramaet på Bataclan. Det franske politi oplyser her til eftermiddag, at de har fundet et syrisk pas tæt ved liget fra en af selvmordsbomberne, der udløste en eksplosion ved det franske stadion Stade de France. Og så har vi også hørt her sidst på dagen, at der skulle være en franskmand, at man har identificeret en af gerningsmændene, som skulle være franskmand, være kendt af politiet. Så har jeg også fået besøg af dig, Maria Ilsøe, vores retsekspert, og ved en hel masse om terror og terror-efterforskning. Lad os lige prøve at holde os lidt til gerningsmændene. Altså, man har vel meget travlt nu med at prøve at danne sig et eller andet overblik over, hvem var de, hvad er det for nogle profiler, og hvordan var de organiseret? Præcis. Noget af det, der er spektakulært, det er i virkeligheden, hvor lidt der er kommet ud i offentligheden på nuværende tidspunkt om, hvem de her gerningsmænd var. Vi ved, at den franske præsident jo her til formiddag var ude at sige, at det var Islamisk Stat, der stod bag. Og det formoder man, at det gør han jo ikke bare ud fra en eller anden fornemmelse. Det må også være fordi, at de har noget konkret at bygge det på. Men hvad det så er, det ved vi ikke. Så ved vi, at det her har været meget nøje planlagt. Det er simultane angreb. Der har været planlagt helt ned til nederste detalje. Bare sådan en detalje med, at de her gerningsmænd har, hvis de ikke kunne slippe afsted fra det her i live, så har de slået sig selv ihjel. Det i sig selv viser en detaljeringsgrad, som er helt usædvanlig. Så nu er de jo i gang med det store apparat for at finde ud af, hvem er de, hvor kommer de fra, og hvor har det været planlagt. Er det noget, der har været planlagt i Frankrig, eller er det noget, der har været planlagt uden for Frankrig? Derfor så er det ikke kun en opgave fra det franske politi og den franske efterretningstjeneste. Der er alle efterretningstjenester i hele Europa, der er aktiveret og sandsynligvis også udenfor. Men der må også være nogen, der sidder i efterretningstjenesten og tænker, hvordan kan 8 mænd altså lave et så nøje planlagt angreb, uden at vi på nogen måde var advaret om det, hvis de ikke var det. Det ved vi selvfølgelig ikke, om de havde hørt noget om det. Men det virker som om, det kommer helt bag på fransk politi og fransk efterretningstjeneste. Og det er jo det, der bliver interessant i næste dage. Det er netop at se, når det har været så koordineret, når det har været så planlagt, så er du fuldstændig ret i, at så har der jo været en koordinering, og det vil sige, at der har også været udvekslet oplysninger mellem de her forskellige gerningsmænd, og det er jo i hvert fald gået under radaren. Det kan dels være sket, fordi det har været krypteret, men det kan simpelthen også være fordi, at det ikke er nogen personer, som har været i de franske efterretningstjenester eller andre efterretningstjenesters søgeløs, i hvert fald ikke helt tæt. Og så er det rigtigt, så er der jo små detaljer, vi har hørt. Vi har blandt andet hørt det her med, at der skulle være en franskmand, der er blevet identificeret. Vi har ikke hørt det endelig bekræftet sådan fra officielle kilder, hvor de stilles op på et pressemøde. Der er også forlydende om et syrisk pas. Vi ved heller ikke, det kan også være et falsk pas, det ved vi ikke, så hvor meget vi skal lægge i det skal vi nok passe på med. Men hvad er det, man prøver? Altså sådan, det er klart, man skal have dem identificeret på en eller anden måde. Hvis det er meget nøje planlagt, så kan man også forestille sig, at det har de jo også godt vidst, at det var det, der skulle i gang nu. Så det kan man jo også gøre lettere eller vanskeligere, alt efter hvad man er interesseret i. Men hvad gør man sådan helt konkret fra efterretningstjenestens side? Jamen det første der er jo, at man forsøger at identificere de her gerningsmænd. Og så handler det så om at finde ud af, hvor har de været, for eksempel de sidste par døgn. Har de været, enten hvis de har boet i Frankrig, så finde frem til deres lejlighed og få dem renset, finde nogle mobiltelefoner, finde deres computer og finde ud af, hvem er det, de har kommunikeret med, og på den måde finde ud af at få kortlagt et eller andet netværk. Fordi det er næsten helt givet, at når det er så koordineret, så må der også være nogen bagved. Vi ved jo heller ikke endnu, om der skulle findes andre celler, eller om det her, det måske bare skulle være starten og så videre. Men det er noget af det, de er i gang med lige nu. Hvad er det, når du sådan ser på denne her aktion? Adskiller den sig så fra andre terroraktioner? Alle terroraktioner er selvfølgelig forskellige, men alligevel er der noget, der gør det her sådan ekstra bekymrende, eller hvor man tænker, det er en ny måde at gribe det an på? Man kan sige, at det her det er lidt tilbage til den gamle skole. Det er lidt det, som vi også har set op gennem nullerne med Qaida, hvor det var dem, der ligesom kunne orkestrere de her store angreb. Og det kommer nok bag på nogen. En ting er, at vi har set Islamisk Stat lave forskellige punktangreb rundt omkring, men det her, det viser i hvert fald, at de har nogle muskler, som også kan lave store angreb. Så noget andet er, hvis vi ser tilbage på bare de angreb, der var i Paris i januar, eller i Danmark i februar måned, så var det symbolske mål. Så var det mod jødiske institutioner, det var imod institutioner, eller folk eller personer, som på en eller anden måde har krænket profeten. Her går du efter de bløde mål.
det, som man ellers har kaldet crowded places, steder, hvor folk bare går hen, og hvor det også er endnu sværere, medmindre man vil have et helt andet samfund, end det vi kender i dag, og skulle beskytte 100% mod, at sådan noget her kan ske. Hvad gør man nu i sådan en situation her i Danmark? Jeg lagde mærke til i går, da jeg kørte gennem København relativt sent i går aftes, at der var der væbnet politi ved den franske ambassade. Jeg noterede mig, at der var politi ved en fransk café et andet sted i byen. Hvad er din forventning, at man stiller op fra den danske efterretningsside? En ting er i forhold til beredskabet. Der er man nødt til at kigge på, om man nu, der går man, et skridt op. Vi har i forvejen i Danmark, og har haft det siden februar, et meget, meget højt beredskab. Men selv i forhold til det, går man lige et enkelt step op. Og blandt andet jo selvfølgelig har synlig beskyttelse foran franske institutioner, men givetvis også andre steder i byen. Dernæst så tager man også og kigger, hvor man ligesom aktiverer inden for efterretningsvæsenet. Man aktiverer sine kilder, de kilder, man måtte have ude i miljøet. Og så går man også lige ind og tjekker alle de aflytninger på de målpersoner, man nu har. Fordi tit så er det jo sådan, at netop hvis det her det er som frygtet et større angreb, der også har trådet ud til andre lande, at så går man også ind og ser, at der er noget her, vi kan finde, som vi kan hjælpe franskmændene med.